Bloody Mary, blah. Morning guys og guys inder. I dag, der er det dag 2 på Fyn, for jeg der så med i går. Fedt. I dag, der skal jeg, så nogen, jeg ved ikke om I kan læse det, jeg tror måske jeg skriver det her op. Men så skal jeg på Egeskov Slot. Jeg skal på da fuck up Egeskov Slot. Så tænker folk, ah fedt, du skal på et slot. Det tænker folk nok ikke, men hvis folk tænker det, så tænker jeg, hey, slap lige af. Fordi Egeskov Slot, jeg var lige nødt at søge. Det første der står, når man skriver Egeskov Slot, det er hjemsøgt. Ja, gider vi det? Gider vi på et hjemsøgt slot, fans? Nej, det gider vi faktisk ikke. Så jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg kan takle den her dag, og måske få lov til at blive væk. Ej, det tænker jeg selvfølgelig ikke, fordi jeg har jo en YouTube-kanal, og hvis noget man godt kan lide på YouTube, så er det at se folk, der bliver skræmt. Så lad os da håbe, at jeg bliver skræmt. Eller lad os håbe det for jer, ikke for mig. Jeg håber bare, det er mega chill og mega fedt. Men jeg skal på Egeskov Slot og skræmmes da fuck up. Så det er jo fint nok. Det var jo så herinde, jeg sad fanget i en time i går. Hvis I ikke har set det, så er jeg ved at se min vlog. Ej, fuck, min vlog fra i går. Men jeg vender tilbage om... Jeg vender tilbage nu. What? Skal jeg være ærlig? Jeg vil rigtig, rigtig, rigtig gerne ned. Rigtig, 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 rigtig hurtigt. Hvorfor er der børn at hoppe i den her? Jeg vil hellere fucking prøve, det ved jeg ikke. Flyve uden fucking motor end det her. Der skal vi ikke op igen. Det er faktisk slet ikke farligt. Der er en fucking blåvalg nede i den her bedste ø. Look at all those chickens. You good, bro? Yeah, boy. Shut the fuck up. Tror jeg, vi har set den med. Nu skal vi finde udgangen. Det skal jo rigtig, rigtig stærkt. Hej, har I skrevet med i vloggen? Ja. Ser du nogle videoer? Ja, alle. Hejs. Kan du have billeder? Ja. Sådan. Tak. Nice. Tak. Hej. Det er sgu meget sjovt at møde jer. Man vender sig lidt til det her, tror jeg. Jeg mærker, når jeg går igennem her, så... Oh shit. Så kan jeg mærke... så går der sådan en trin ned, men så kan jeg mærke, at man får sådan en sug i maven, ikke? Det siger ikke, at der spørger. Men det gør der nok. Okay, rygning var altså ikke tilladt dengang. Den brugte man til at skyde jøder. Ej, det gør man ikke. Der står, det her er det mest hjemsøgte sted på hele slottet. Jeg er den eneste, der kan se en, der står lige der. Tja! Shut the fuck. Hende der, hun blinker til mig. Der er den store fyr. Og den lille fyr. Jamen det er, han tror, han er noget. Han tror der ikke er noget. Skal vi slås eller hvad? Skal vi slås? Okay, du har sådan en stor en. Lige meget. Lige meget? Bloody Mary, okay. Gas. Vi går ud her.
Yes, det begyndte at regne, så vi tog hjem. Alt blev fuldstændig sjaskvot, så det kunne ikke rigtig betale sig at være der. Så vi tog hjem igen, og nu er vi hjemme. Og jeg kommer til at runde vloggen af her, fordi der kommer ikke til at ske så super meget mere. Husk, hvis I ikke har fulgt mig på Instagram, det glemte jeg at sige i går, så husk at gå ind og gøre det. Det er der sindssygt mange af, der har gjort, men ikke nok. Okay. I hvert fald, hvis I ikke har fulgt mig på Instagram, og I har lyst til det, det er helt op til jer. Det kan være, at jeg følger nogle af jer tilbage. Hvem ved? Så kan I også lige hoppe ind og like min sidste billede, jeg har lagt op. Dem af jer, der kommer fra den her video, kan gå ind og like, og så kan I lige skrive, at I kommer fra den her video. Det kunne være meget sjovt. I hvert fald, jeg skal give et shoutout til en person. Det glemte jeg i sidste video. Det sagde jeg, at jeg vil begynde på, så det vil jeg selvfølgelig gøre nu. Det shoutout, det går ud til ham fyren her. Jeg kommer til at stå her, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Han streamer noget FIFA på Twitch. Gå ind og følg ham. Send ham en masse kærlighed. Det fortjener han. I hvert fald, vi har lige rundet 18.000 subscribers. Det er så latterligt sindssygt, så stærkt det går for tiden. For en uge siden havde jeg 14.000, og nu har jeg 18.000. Det er så latterligt, og tusind tak. Jeg sagde det også i går, men kæmpe tusind tak til jer, der følger med. Det betyder så sindssygt meget. Jeg skal i gang med at redigere, så vi ses i morgen. Hvor jeg ikke ved, hvad der kommer til at ske. Jeg tror enten vi sejler, jeg tror vi tager i zoologisk have. Jeg vil ikke love noget. Vi ses, folk, og have det super nice. Hej hej.